I den her video, der vil jeg vise, hvordan du laver et dobbelt krydsopslag i RIP. Og det er jo altså et opslag, der er super elastisk og mega genialt til sokker. Det er ikke et usynligt RIP-opslag. Den har stadigvæk den her kant, så det bliver altså ikke usynligt, ligesom for eksempel den her aflukning her, der er usynlig. Sådan bliver det ikke. Det kan den ikke. Men den kan give sig, og det kan man godt have brug for en gang imellem. Det dobbelte krydsopslag er i familie med et helt almindeligt krydsopslag, hvor du går under tommeltotten, over og henter om pegen, og så trækker over. Det er det almindelige krydsopslag, og det kender du sikkert. Det dobbelte krydsopslag, der går du under tommelen, ned i hullet, over og henter om pegen, og så lægger du ligesom lykken for tommelen ovenover igen, og slipper og trækker til. Jeg viser det igen. Under begge, ned i hullet, over og hent, tilbage og under. Og du får lige to i langsom gengivelse. Dobbelt krydsopslag. Almindeligt dobbelt krydsopslag i vrang, det henter du ved at gå under pegefingeren, henter tommelen og trækker den igennem og ligger over. Den er altså bare spejlvendt af det almindelige krydsopslag. Sådan der. Så det er altså bare, nu skal jeg lige holde godt på det her. Det kan nemlig godt falde af pegen, så derfor så holder jeg her. Og så lige trækker med igennem og ligger over. Og det er jo fordi, man har nogle andre fingre her, der er i vejen, så det hele det krydser lidt mere, end det gør ned på tommelen sådan. Sådan der. Når man så skal have den i dobbelt, så skal man jo under begge to, op i hullet. Sådan der. Jeg trækker bare ned i pegefingeren. Over og hent. Tilbage igen. Og under. Så det var altså under begge, ned i hullet. Stram lidt til her. Over og hent. Om pegen, der skal der lidt fiksfakseri til i forhold til om tommelen, for om tommelen, der glider det bare, der har vi ikke fingrene i vejen. Og I kan se, der er krydset ikke så stort. Her om pegefingeren, der har vi fået krydset, der strammer til her. Og derfor så er man nødt til at bruge sine fingre lidt som hjælp, når man laver den. Sådan der. Og nu får du lige to i langsom gengivelse. Sådan der. Og når man så skal slå op i for eksempel 1x1 rib, så ser man jo bare en ret og en vrang. Skulle det være to ret, to vrang, så ser man to ret, en, to, to vrang. Sådan der. Det er sådan, man laver opslaget. Når man så skal til at strikke de her masker her, så hvis man strikker rundt, så begynder man jo herhen. Og nu skal vi lige frem til, hvor jeg har dem. Jeg tager lige de første af, for de tæller ikke. Det var jo almindelig krydsopslag, så dem smider vi lige. Sådan der. Så har vi dem her. Og det her, det var altså den, vi slog op som ret. Altså som når man laver et ret opslag. Men fordi vi har lavet det dobbelt, så bliver det faktisk til en vrang. Så der starter man, der hvor man har slået op som ret, der starter man med at strikke vrang og omvendt. Skulle man vende
at strikke frem og tilbage. Så vi sluttede jo med en vrang. Og hvis man kigger her på maskerne, så kan man se, at den jo faktisk også er blevet vrang, for den har den her boble, der ligger henover. Og når man trækker ned her, så kan man se, at det her det er en ret maske, der ligger her. Og du kan se det ved ligesom at kigge på dine masker. Du trækker bare ned i dem. Her der kan du se, der er boblen. Ligegyldigt hvad du gør, så er der boblen. Her hvis du trækker ned, så er der en ret maske. Sådan der. Og igen, den er vrang. Der bliver ved med at være en boble. Den bliver ret herover. Så det her, det var altså det dobbelte krydsopslag i rib. Og den synes jeg jo er fantastisk.